Den her. Den skift skal slå 10 voksne mænd ihjel. Oh my god, oh shit, okay. Okay, den der havde jeg ikke lige fanget. Dem kan vi godt lide. Ja. Hvordan lugter abe? Ej, hvor den sød var. Okay, Tino, hvad skal vi nu? Ind til en masse krybdyr. Glæder du dig ikke bare? Her meget? Nej, det var jeg ikke. Kom. Og der er abe. Nå, kom. Den er abe. Hej. Du ser, hvor mange den der pølse har i den der hals. Du må ikke røre noget af det. Aber. Der lugter lidt af abe. Hvordan lugter abe? Det ved jeg ikke. Prøv at tage sådan en dyb indånding. Ja, okay. Hvad er der herhenne? Er der krokodiller? Er der krokodiller der? Jeg får den krokodille. Jeg tror, den sover. Ja. Men æb, der bare ligger og hviler den. Den ligger faktisk bare og tangerer den. Den ligner lidt min oldefar. Ja, okay. Meget god Han så også sådan her ud. Kender du Jonas Kong? Ja. Kender du Timon? Ja. Her er Timon. What? Det er det der dyr. Det er den der. Gravtårne, der er lange. Ej, Tino. Den der. Kæmpe skildpadden. Den er meget stor, den der. Nej. Prøv at se den der. Hold. Giv mig noget mad! Giv mig noget mad! Det er nøgne rotter. Hvis der er noget, jeg havde aldrig sådan. Vil du gerne holde den der? Det gør sygt godt at prøve at holde den der. Hello! Det er en kongepyton. Goddag, lille ven. Du har slet ikke lyst til at spise mig, vel? Jo, den har. Hvad tror du, den skal have at spise? For klokken 13.00, der bliver den fodret, og det skal vi nok få lov til at se. Nej. Film med den. Jeg gør det. Ja, film med den. Prøv at komme. Prøv lige at sige til, når jeg har fundet den. Nej. Lige foran dig. Okay, shit. Wow! Tino. Den har seriøst næsehorn. Jeg har fokus. Den har næse. Kan du se, den sådan trækker vejret sådan op og ned-agtigt? Jeg er så bange for, hvis den bare lige laver et hurtigt bevægelse, for så taber jeg det her kamera. Det er en Gaboon Viper. En Gaboon. Det ser syg ud. Det er den tungeste hugormart. Okay, nu må du gerne elske du. Og har de længste gifttænder i hele dyreriget. Jamen du må gerne tage den igen. Tænderne måler helt op til 10 cm og kan sprøjte en stor mængde meget kraftig gift dybt ind i et byttedyr. Altså, du må ikke rigtig... Viperen angriber meget sjældent mennesker. Den er rolig af natur og væser i første omgang for at lade dig vide, at den er giftig. Hvis den bliver provokeret voldsomt, spider den i forsvar. Søs, prøv at se. Altså, den her slange... Altså, Den ser blød ud. Det må du ikke sige. Prøv at se. Den ser slim ud, og den ulækker. Den ser blød og sød og nuttet ud. Ja, jeg skal bare ikke røre den. Ej, hvor den sød var. Nå, her, kan du lige tage den op, fordi ellers så får jeg godt nok traume. Den der slange. Ej, prøv at se alle de små nøgne rotter, Tino. Nej, lad være. Stop, jeg kommer.
Fed. Tino. Ej. Det er verdens hurtigste. Det er en sort mamba. Black mamba. Hvad hedder den? En puffader. Afrikas farligste slange står der. Den vejer 5 kilo. Den er 100 cm. Den er længere end skildpadden. Det er Afrikas farligste slange. Hvad så med den der? Det er se den der er mere bevægende. Den bevæger sig faktisk. Den plettede klapperslange. Og den er 120 cm og vejer 500 gram. Eller, ja. Se nu, det ligner, den gerne vil ud og sige hej til dig. Ja, det. Den vil rigtig gerne ud og sige hej til dig. Der står en skildpadde lige her. Ej, hvorfor går vi forbi den? Nutti. Gylden pilegiftfrø. Ej, hvor er de nuttede. Den vejer 25 gram. Nå. Og what the? Den her. Den skift kan slå 10 voksne mænd ihjel. Malaysisk kæmpe skovskorpion. Han sidder derovre i hjørnet. Oj. Den, man kan se den så tydeligt på kameraet, det kan man ikke. Ja. What? Og det er sådan noget specielt lys, der er inde i den. Ja, det ser noget UV-lys. Det ser sygt ud. Den er sådan... Fortæl mig lige, hvad det er, vi ser. Hvor? Der. Det er en kinesisk krokodiløje. Vi ser her. Og den... Altså, det ligner jo en halv dinosaur blandet med et øje. Og den der skildpadde, den er... Ja. Den ser også speciel ud. Ja. Der. Den næsehornsno. Den gemmer sig lige her i hjørnet. Man kan faktisk se øjnene på den. Lige der. Nej, den er sød. Den er lidt sej. Den er... Man kan ikke se det på... Det er der. Der. Wow. Hvad er det? Prøv at se. Hvordan jeg bryder mig lige nu. Det er det sygeste, jeg længe har set. Det der store der er hænder der, og så der, det er en skildpadde eller sådan noget. Det er et eller andet stort. Lige der, så er der en eller anden lang ting. Det er en mutteslange. Så skal man sidde sådan her. Det er sorteskildpadder. Det ligner seriøst. Det ligner spindelvæv, de har på skjoldet. Prøv lige at se. Wow. En flotte mønster. Okay, de slås. Fight to death. Hvad for en holder du med? Den store eller den lille? Den store. Jeg holder med den lille. Okay. Det går meget langt. Kom, så den lille. Nej, se nu. Hold. Stop. Jeg ved ikke, om du tør at se det her. Det tør. Seriøst, den er meget større end mig, den slange. Det her, det er en grøn anaconda. Hovedet. Og så hele vejen. Kroppen. Halen. Føj for... Altså, den ser lille ud på kameraet, men i virkeligheden... Føj for... Ja, Tino! Der er varaner. Jeg er sådan af. Den vil bare gerne spise dig, den der var, Tino. Ja, virkelig. Den går virkelig tæt på mig, den Jeg vil der. gerne slikke dig på låret. Den vil virkelig gerne... den holder godt øje med mig. Gange, så kan man
Det var fint. Det gik så fint, og man må gerne komme tæt på, så man kan se det også. Er det okay? Ej, jeg kan ikke. Okay, du holder den her. Altså, jeg kan ikke. Shit. Jeg har jo engang haft en fuglederkop. Det var sådan en, der var lilla på ryggen, og jeg mener, at den var sådan helt blød, ligesom en kaninunge, når man rørte ved den faktisk. Den der. Ej, den har også nogle lange hår. Jeg klarer det sgu da meget godt i dag, selvom jeg ikke er så meget til kryb. Jeg synes, du klarer det mega godt. Komodo. Hvad? Den er 3 meter. Den er 3 meter. Og de kan virkelig løbe stærkt. Det ligner lidt skurken fra Spider-Man. Ja, vi kan da ret. Det er nok det, han bruger sidste ende. Hvor det er sygt. Jeg elsker sådan en dyr. Jeg elsker det. Og hvad er det der for en fisk? Det er helt specielt. Højfindet Madagaskar et eller andet. Den er lige der. Ja, den der også. Jeg har fået en hel efter. Hello, you. Den er 3 meter lang, og den vejer 135 kilo. 135 kilo? Ja. Jeg så, der var en dør ud til noget andet derinde også. Nej. Hvad er der dyr derude? Der er også dyr herude. Hvor? Ja. Den får vi aldrig øje på. Hvad er det for noget? Kig ned. Ja. Så kan vi stå her i en time. Ej, er det øjnene der? Det kunne faktisk godt være. Måske. Nej, den er da lige der. No. Lige der. Der. It's so cute. Det er så. Jeg har lige fået guldbjørn. Hvorfor? Knapperslanger og det ene og det andet. Ja. Jeg tror ikke, der ligger en hugorm herovre. Nej, det var jeg bange. Prøv at se, hvor lille den er. Og alligevel så klam. Er du bange for den? Ja. Den der? Ja. Jamen, jeg har et eller andet med hugorm, jeg tror. Er det klar? Lars Anacondaen var far. Den er seriøst tyndere end min lillefinger, den der. Ja, men den er ude. Det er sådan noget, der jeg ikke kan lide. Jeg kan ikke lide tusser. Frøer. Der er også en vandsalamander derinde et eller andet sted. Er du? Ja, i det der terrarie. No. Både tusser og vandsalamander. Og så tror jeg, vi skal gå indenfor, fordi der er vand derhenne. Madpakkerum. Tino, har du smurt madpakker? Nej, vi har ikke taget snipbøtten med ind. Ej, Tino. Det er galt. Ej, der er en frø lige her. Lars. Der er slå. Prøv at se. Der så lidt krav der. Øj, den hoppede. Lars. Ej, der kravler en salamander der. Ui. No. Det ved jeg ikke, om man kan se. Der kravler en salamander lige her. Hvor? Jeg har ikke set den. I vandet. Den er meget mørk. Den er meget mørk. Ja, det er vandsalamander. De er meget mørke. Vi har sygt mange af dem kravlende rundt hjemme ved os. Lige på tiden til videoen. Sig til, når du finder dyret, du skal stå der. Oh my god, oh shit, okay. Okay, den der havde jeg ikke lige fanget, Lars. Så du den? Ja, jeg så også den her. Hvorfor? Yes. Jeg har lige et spørgsmål. Har du fået samtykke til at klappe den fugl der? Cut. Fugle, Astrid kan ikke lide fugle, så det skal vi ind til. Nej. Er der papegøje? Der er halvmåneparkit. Ej, men jeg ved det ikke, men jeg føler, at jeg besvimer. Ej, det ved jeg ikke, om jeg tør. Jeg gik igennem en række fugleedderkopper. Okay. Hvis den lige pludselig flyver frem, så skriger jeg. Skal jeg så ikke lige holde kameraet? Fordi Jo, jeg er bange for at tabe det. Ja, nemlig. Det skal jeg nok. De står derhen. Se der. Ej, hvor er de syge. Prøv lige at se de der hoveder der. Blønt. Måske heroppe. Og så... Derhen.
Det er en græsk landskildpadde. Det er sådan en, man kan have derhjemme, er det ikke? Nu tror du, den der lort af skildpadden. Hvad? Seriøst, laver de sådan en stor lort? Hvad for en? Der! Okay. Det er jo sygt. Se babyskildpadderne dernede. Dem kan vi godt lide. Ja. Så ind til nogle fugle igen, Astrid. Nej, det er også skildpadde pis. Der er en, der kravler lige der. Hvorfor er der kun én slags fugl herinde? Hvad skete der? Fuck, jeg fik et... Hvad skete der? Jeg fik et chok i den der skildpadde. Hvad var det? Må jeg lige se? Nej, for den kravler ud jo. Må jeg se? Må han egentlig godt det? Nej. Det tror jeg ikke. Men... Bare luk. Tino? Ja? Hvad synes vi om vissenbjergtræet? Det er super godt. Jeg synes, det var virkelig spændende. Og så se den der frugt. De fruer, det synes jeg virkelig var spændende. Den der hvide rotte der. Ja. Den var ikke Men det er jo en del af, det hvad her. skal man sige, the circle of life. Det er jo sådan, at livet dyr spiser dyr, ikke? Det, jeg er skuffet over, at der ikke var flere edderkopper. Det er jeg ikke. Jeg kan ikke lide det. Det var meget godt. Det, jeg gad godt have været bare en af de der med den nelag på ryggen. Ligesom den her. Det er altså virkelig stor. Og så måske nogle flere frøer. Ja. Mest overrasket over den der skildpadde, der var på grund. Ja, den chiller. Ja. Men nu